Jeg hedder Maria. Jeg går på sydskole afdeling for Vejle, og jeg har lavet en geokismaske. Der skal I overtale jeres forældre til at tage over, eller jeres læg. Også når I kommer op til Nina her bagefter. Har I hørt om eller lagt mærke til noget? Og det her kort, det er faktisk fra dengang jeg gik i skole. Det er jo mange år siden efterhånden, ikke også? Men det er nemlig sådan, at det er jo 15. Den er sej. Der er mammut der. Du hører en skål.